don't even move it. Først så vil jeg fortælle dig nogle regler. Så skal du sige til personalet, hvor du går hen, hvem du er sammen med. Forstå? Når jeg er slags med, for jeg kan nok ikke engang. Det er så sært, at ringe af, Rashi. Vi skal have ud, men kan ikke engang til at ud. Jeg kan ikke nok have ud, Jimmy. Ui, ui, nu. I nu, når du er der, så går I lige så mange der, men nu. I sparer i sweat sauce, i spørgsmål, så jeg har sikker, at jeg er med. I nu. Så tager du, Jimmy. Spring. Il så mig nicht. Men jeg er ikke gået. Nej, men du har været med. Ikke kommet.